JNF Momentum, din totalleverandør. JNF Maskinfabrik blev grundlagt den 1. oktober 1981. Per 1.3.2008 er Tools Momentum eneaktionær i firmaet. Vi har en stærk organisation, der er godt repræsenteret i hele Skandinavien. Det gør, at vi kan trække på vores centrallager, så du kan få dine varer til tiden og til den rigtige pris. Vores yderst kompetente og fleksible indkøbsafdeling sørger for at indhente de bedste produkter, priser og vilkår, så det kommer dig til gode. Vi er Timken-forhandler og har hele SKF's program inden for lejer, tætninger, centralsmøring og lineær teknik. Vi forhandler også andre mærker inden for transmission. Vi har en bred palette af varegrupper og logistikken i orden, som gør, at vi kan levere dine varer fra dag til dag. Dine varer bliver behandlet og pakket af kompetente medarbejdere, som sikrer, at dine varer når sikkert og uskat frem. Til en pris, som gør, at du kan holde dine omkostninger på fragt nede. Ydermere har vi en døgnservice, der gør, at vi ikke er længere væk end et telefonopkald, 24 timer i døgnet, 365 dage om året, så du kan få løst dine opgaver. Vores chauffører er klar til at levere dine varer fragtfrit i Køge og omegn. Dine varer bliver leveret dag til dag inden kl. 12. Vi er leveringsdygtige inden for arbejdsbeklædning, værnemidler og tilbehør. Vi certificerer dit løftegrej samt fremstiller nyt efter dine ønsker og behov. Vi fremstiller og reparerer også hydraulikslanger og har et stort udvalg af fittings og slanger inden for hydraulik og industri. Vi har et stort udvalg af håndværktøj i vores butik og på vores lager, så vi hurtigt kan hjælpe dig med din opgave her og nu. Ydermere har vi et bredt program inden for slibning, polering og skæring. Vi fører hele programmet fra Hitachi inden for akkuværktøjer og elværktøjer. Vi er også leveringsdygtige inden for kemi og smøremidler. Vi forhandler hele produktprogrammet fra Nilfisk Alto inden for støvsuger, højtryksrenser og tilbehør. Vi har et bredt udvalg inden for generatorer, kompressorer, tilbehør og reservedele til sammen. Vores kompetente salgsafdeling sidder altid klar til at svare på de spørgsmål, I måtte have omkring pris, levering eller informationer omkring jeres varer. Mangler du en vare, som ikke er lagervare hos os, skaffer vi den igen til de bedste priser og de bedste vilkår. JNF Momentum, din totalleverandør.